Hey boys, hey boys, hey boys, hey boys. Og velkommen tilbage til den her video, hvor at jeg jo skal høre nogle af jeres sange. Og det er noget, vi gør indimellem. Og jeg havde faktisk gjort det her tidligere på ugen, hvor jeg hørte nogle af jeres sange. Jeg sagde, at hvis videoen fik 350 likes, ville jeg lave en ny ind inden ugen er omme. Den er ikke helt fået 350 likes, men vi er ret tæt på. Så jeg tænkte, altså A for effort, eller hvad man siger. Vi gør det alligevel, også selvom at vi ikke helt nåede op på de 350, fordi det var ret tæt på. Og jeg tænker, at det når det på et tidspunkt. Det er måske inden for en uges tid eller sådan noget. Så målet skal nok nås, og vi fører den her sted alligevel. Så det, jeg har gjort, det er, at jeg har egentlig lige været igennem min Instagram DM's fra sidst, hvor jeg ikke nåede en masse sange, og så bare valgt 5 nye, sådan så at så hører dem i den her video. Jeg har allerede gemt til links og sådan noget, så jeg ikke behøver at sidde og fumle med det undervejs. Men husk nu, hvis du kan lide den her slags video, så like videoen, så ved jeg jo, at de godt vil se mere af det her, så kan det være, der kommer noget mere af det på et tidspunkt. Men der går nok lige lidt, fordi jeg tænker, at nu har jeg lige lavet 2 på meget kort tid, så venter vi lige en lille måneds tid, eller sådan noget, så kommer der en til. Jeg synes, det er mega sjovt at lave det her. Mega sjovt at høre, hvor gode I er, synes jeg. Sidste gang var jeg altså virkelig gode. Der havde jeg altså 7 nærmest bare rigtig gode sange. Og det var mega fedt at høre, så jeg har høje forventninger til det, I sender, selvfølgelig. Altid, det skal man have. Og ja, lad os bare komme ind i det. Den første her, det er fra Nadaf, tror jeg nok. Og sangen hedder Udenfor, og det er med Oliver Vinyamata. Vi prøver at høre den gang. Det er noget klaverballadeværk. Jeg skruer lige lidt op. Vinyamata. Vi kunne flyve op i mit rum lige nu. Uden for min stue, uden for din stue. Mens du ligger i min arm. Vi kunne ryge på noget godt, der kunne stoppe den alarm. Der var så blæst, der var så koldt, så nat du frys. Nu ser jeg dig kun, når jeg ser min gamle ven som hans tøs. Jeg tror, jeg fra den for mine tanker over hele sagde min følelse. Jeg troede fra starten, at jeg var født som en ung spillende knys. Det tykker det tyndt, til vi går op i vores søm. Pige, vi var begyndt, men nu er det hele fordømt. Jeg ved, at du er synd, jeg ved, at du synes, at det er synd. Jeg kender de ting, du sagde til det bedste, du sagde til det bedste, det var skønt. Vi kunne drikke te i min seng, mens du ligger i min arm. Vi kunne flyve op i min rum lige nu. Uden for min stue, uden for din stue, uden for min stue. Okay, det var Nadaf med Udenfor featuring Oliver Vinyamata. Og jeg synes, at altså, jeg synes, det var okay. Der var i hvert fald jeg synes, det er klart, der var noget talent her hos Oliver, som lyder enormt meget. Undskyld, ikke som hos Oliver, som hos Nadaf, som lyder enormt meget ligesom Trippie Redd. Helt sindssygt meget. Det er sådan lidt skræmmende faktisk, hvor ens hans vokaler med Trippie Redds til tider. Så det der er jo i hvert fald potentiale. Den her lyd er jo stor i USA og en fremtrædende lyd, men ikke helt så meget hjemme. Så på den måde synes jeg, at der er potentiale i det. Til gengæld vil jeg sige, at så er der lidt med mixen her, som er lidt rough. Altså den her vokal, eller undskyld, den her klaver rundgang i starten er mixet meget lavt i forhold til alt det andet. Og så er der en anden ting, det var ham, som er feature, Oliver Vinyamata, kører et vers, som er altså meget der er ikke helt det skarpeste rap flow. Og så er der sådan nogle adlibs på, som er den samme lyd hele tiden. Det er et eller andet, jeg kan ikke huske, hvad det er for en vokal, han ligesom prøver at lave som adlib hele tiden. Det lyder totalt fjollet, så der skal det skal ligesom laves om, eller laves bedre en anden gang, ikke? Så det tog mig lidt ud af det. Men jeg synes klart, der er noget talent her hos Nadaf, som lyder meget som Trippie Redd, og den lyder mega fed. Og så er der også sådan en sang, som er meget, den er meget den ånd der, ikke? Sådan et emo-trap, emo-pop-lyd her, ikke? Den kan jeg meget godt lide. Altså, det er klart en vibe, ikke? Som er meget prominent, ikke? Så der er potentiale og talent her, men det skal bare ligesom finpusses. Så synes jeg, at det kan blive til noget bedre på et andet tidspunkt. Men tak for at sende Nadaf og Oliver Vinyamata. Fedt, mand. Vi tager en til. Det her, det er fra Weston og X-Stenen. Og den er ikke ude nu, den her sang. Men den her sang hedder Icy. Vi prøver at høre. Siger pige, du er icy. Hvad gør man noget icy? Dan, du er dejlig. Kom den fejlfri. Latina, du ved, du spicy. Brænder byen ned, siger pige, du er icy. Ja, du brænder byen ned, pige. Finder bare et nyt sted. Har din egen stil, og de andre kan ikke følge med. Snakker kun penge, det der ikke noget nyt ved. Dig, du altid flask ud, lidt ligesom en nyhed. Icy, vi lidt wavy. Du er wifey. Kunne lave en baby. Tag med mig, pige. Bare tag en ting med. Sæt ikke bindende, men pige, du forblinder. Siger pige, du er icy. Hvad gør man?
noget ice i dagen, du er dejlig. Kom den fejlfri. Kald mig stenen, kald mig daddy. Kald mig hvad du vil, få din fyr til at fatte. Jeg giver alt hvad din ex kunne give dig. Ny hund, nyt liv og et par biler. Drik lidt vin, chill hele natten ned, rullet gardin. Søde piger, de vil have en bid. Hvem ved, det er vanvittigt, prøv at tage min side. Det vokker med noget ice i dagen, du er dejlig. Kom den fejlfri. Det er Tina, du ved, du er spicy. Bannerby nu siger. Okay, det var Wester X Stenen med Icy. Yes, det var det var okay, synes jeg også. Altså, der var et eller andet med jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, men jeg synes, der var noget med sådan progression, noget med udvikling i et i produktionen, som var lidt off. Altså, det var også som om, at de der trapped trommer, de kom ind sådan efter alle de der sådan lidt house-agtige trommer. Og det fuckede lidt med min hjerne i starten. Det gav ikke rigtig mening, synes jeg. Så var der ellers så synes jeg, det var en fed sådan altså når det endelig ligesom var en helt støbt beat, så var der nogle fede jeg går lige den der flotte melodi. Altså det lød meget fedt sådan sammenkogt, men det var ligesom noget med udvikling der i starten, som fuckede lidt med mig. Gjorde mig lidt forvirret. Men så er der den her sang, de her lyrics her om den her dame, som de ligesom begge to ligesom er lidt vild med, eller en dame de begge to er vild med, som var meget sjov. Altså var nogle enkelte meget sjove bars, men der skal jo bare lidt arbejde til med noget pen game. Altså hvis det skal være sådan en slags sang her, så skal det være lidt underholdende og lidt mere karismatisk måske. Karismaen, den var måske ikke helt fremtrædende nok til tider på det her nummer her. Jeg gør lige sådan der. Men jeg synes, der er nogle meget gode idéer her, og det er meget godt det er meget godt beat, når det ligesom endelig bliver støbt sammen. Men hvad var det, han sagde? Eller andet med noget med nogle nedrullede gardiner og sådan noget, som jeg synes var lidt sjovt. Så lidt mere humor, lidt mere karismaen i den her sådan slags sang næste gang. Så tror jeg, at den er lidt mere. Altså, det er jo noget med at prøve at blive bedre til at skrive sådan noget her, hvis man skal ligesom, hvis det ligesom skal lykkes. Hvor jeg synes ikke, at deres bars altid er helt gode og underholdende nok til sådan en type sang her. Men det var meget godt bud igen, og også meget, egentlig meget velovervejet og seriøst indslag det her. Så tak for det, drenge. Så skal vi høre en til her. Den sang er ikke kommet ud, den kom ud den 5. februar, har han skrevet, og det er Hop Screak, og nummeret hedder Du Siger. Vi prøver den en gang. Tre sekunder, vi er ved at løbe op, bror. Har lovet mig selv at være bedre i dag, for min knoer var hævet af vreden. Jeg drog af en ny tomme løfter, der er ingenting. Og så skuffer jeg mig selv, når jeg går i seng. Så kan jeg ikke gøre en skid, når jeg er ude af det her. Men desværre, der kæmpe imod noget, jeg ikke ved, hvad er. Det er et mirakel, hvis jeg kan komme op og stå. Du siger jo bare, en, to dreng, så vi dem, vi var. Kan ikke klare, det bliver til larm. Vi to var et arrangement. Energi, fyldt op stress, det kan vi lide. Hvem er vi? Remedy. Kom her, du min remedy. Så venlig. Drop dine problemer, vi flyver afsted. Kig tilbage, tag min ånd og kom med. Jeg ser kun én ting, dig og mig under samme tag. Du siger jo bare, en, to dreng, så vi dem, vi var. Kan ikke klare, det bliver til larm. Vi to var et arrangement. Så venlig. Okay, det var Hopscreak med Du Siger. Ja, altså jeg synes der er enormt meget potentiale i det her. Altså der er nogle virkelig gode idéer, synes jeg, nogle musikalske idéer, som jeg godt kan lide. Den her sådan, der var sådan noget mærkeligt midterstykke, hvor der kom sådan en kæmpe synth ind og bare synthbass ind, og som bare overraskede mig helt vildt. Jeg ved ikke, om jeg synes det var noget, det viste mega godt valg, men det er bare sjovt, at den eksperimenterer lidt med sangstruktur, den her sang også, hvilket jeg meget godt kan lide. Og så var der noget, det første vers, jeg tror der er to forskellige vokalister, eller måske tre, jeg er ikke helt sikker, i hvert fald to. Første vers synes jeg var lidt mere poetisk, tangeret til poesi i forhold til nummer to vers, som var meget kort og lidt dårligere. Meget dårligere. Og så var der omkvædet, som jeg egentlig godt kunne lide, som var mega catchy. Sådan lidt afdæmpet, lidt lavmældt levering her, som var sådan var sjov, ikke? Altså var meget interessant. Minder mig lidt om noget af det, vi hørte fra nogle episoder tilbage med Slagter Lars. Altså sådan lidt det der så han gør også det der mega fedt, hvor han sådan leverer noget meget lavmældt, men alligevel med sådan musikalitet, som ikke er til at tage fejl af. Og det synes jeg var lidt det samme, som det skete her i omkvædet, som jeg godt kunne lide. Og så kunne jeg godt lide det der guitar riff, og selvfølgelig catchy.
Og så mangler der måske bare stadigvæk lidt mix og sådan noget, som lige skal finpudses. Altså, og det lyder som om måske de havde optaget hele første vers i en køre. Altså man kan jo og det er jo meget imponerende, kan man sige, hvis man ligesom er dygtig nok første gang til at gøre det. Men man kan jo bare dele det op. Altså man kan jo optage det flere af små linjer ad gangen, eller små ting ad gangen. Det er ikke sikkert, det er rigtigt, men det lyder lidt som om, at de har optaget det hele. Så der kunne måske have taget den lidt om nogle gange. Der var nogle enkelte gange, hvor flowet var lige en smule wonky, men altså var det meget godt. Altså det her, synes jeg, var måske det mest interessante, jeg har fået tilsendt til videre, i hvert fald i dag. Ja, det er meget sjovt her. Så lige prøver at følge de her Hopscreak, tror jeg, på Spotify, eller på SoundCloud. Altså det var meget dope. Yes, dem glæder mig til at høre lidt mere fra. Altså tak for at sende ind Hopscreak. Skal vi høre en her fra Marius Brock, og det er featuring Nora Birner og Asger Kirkegaard, og nummeret hedder Forsvinder i dig. Og vi den kommer her. De har nogle meget pæne single-cover på deres Spotify. Noget Sydeuropa og sådan lidt. Det ser meget pænt ud. Ting som ingen kunne forstå. Mine inderste tanker, jeg tror jeg far vild i dig. Jeg blød ikke, hvem øjner jeg, hvad kender jeg, og hvor vender jeg. Jeg har åbnet døren til mig, så gå nu ind bag facaden, lad de begge blind. Men det er ikke for sent, for jeg forsvinder væk i dig. Jeg mærker hvad der sker med mig. Pludselig så lige til, og jeg forsvinder væk i dig. Hvem sagde, at det ville blive sådan her? En svag tanke, der bliver større. Hvad er det at være før? Ej, hvor spændende. Spændende indslag. Ej, det er da glad for, at jeg fik hørt det her. Mega dejligt nummer. Sådan noget bandmusik her. Et eller andet, altså indie, poppet, rocket-agtigt noget. Det synes jeg lød meget fedt. Jeg kunne rigtig godt lide, hvordan den her sang har sådan en helt klar, struktureret, dynamisk opbygning. Altså, der er sådan, vi kommer igennem forskellige faser, og så er der en instrumental break, og så har vi to forskellige vokalister, som... kan være deres ting. Altså det var bare en dejlig samsurium med mange forskellige behagelige ting. Og så de her bandspiller ville godt. Der var sådan en dejlig boblende basrundgang og nogle fine guitar riffs, sådan lidt sådan nogle små fine guitar riffs og sådan noget. Altså det lød som sådan et eller andet det bedste band på efterskolen, det der. Jeg ved ikke hvordan jeg skal sige det. Der er ikke noget bandnavn, det er bare Marius Brock her, der lægger navn til. Jeg vil tænke, en ting, som jeg til gengæld synes ikke var så godt, det var måske første vokalist, den mandlige vokalist, var ikke den bedste sanger, i forhold til den kvindelige vokalist, som jeg tænker er en, der hedder Nora, som kom ind. Hun var væsentligt bedre. Så altså, sådan rent sangteknisk, så var der bare stor forskel på de to. Men jeg synes jo, det var mega funky nummer, det er meget smukt faktisk. Kæmpe vibe, sådan helt sommerferie lyd den her på en eller anden måde. Minder mig lidt om Blessed, som også er et band, som jeg hører meget for tiden, som er virkelig godt. Så det var virkelig en totalt spændende indslag her. Jeg havde godt ikke regnet med at få sådan en slags nummer her. Men tusind tak for at sende den, det var virkelig dejligt. Så tager vi den sidste her, og det er fra nogen, der hedder Kattegat. De skrev vist også, det var noget med noget bandmusik. Og den hedder Tiderne, den kommer her. Du
det slører de højeste spier. Siv Jørgensen. Med minderne her. Yeah. De løfter hvert et slør. Og redder, hvad der er. Okay, shit. Og hænger i regnen på en lukket strand. Så lad det. Kan vi kysse godnat, før de går til ro? Så lad det. Alright, det var Kattegat med Tiderne her, altså, en forsanger her, som man må sige, som må være meget inspireret af Siv Jørgensen, ikke? Han havde godt nok gættet ud lidt som en invitation til Tider, hvilket jo altså lidt smule distraherende, men altså, og så sådan en her slags sang, som jeg, altså, det er lidt ud for mit territorie, lidt ud for min comfort zone, jeg ved ikke helt, der, sådan, hvad jeg skal sige af kritikpunkt her, jeg tror måske bare ikke lige, den her sang var... lige mig. Der var nogle meget fine melodier i særligt nogle af de forskellige keys, de brugte. Sådan noget. Det var meget pænt. Men det er lidt ud af min comfort zone. Det er ikke rigtig noget, jeg normalt ville høre, måske. Men jeg synes, det var meget fint. Altså, jeg tror, jeg skal måske lige sende det her videre til nogle andre, før jeg ligesom har givet noget respons på det. Så, men det var i hvert fald, man kan sige, et seriøst og helt støbt nummer, det her. Ikke? Så det var dejligt. Nu er solen så ulidelig at kigge på video, så vi må hellere stoppe. Jeg har heller ikke flere for den her gang. Tusind tak for at sende jeres sange ind til mig. Det er altså virkelig fedt at høre jer. Jeg synes, altså, I er vilde. Og vi gør det her igen på et tidspunkt. Bare roligt. Det kommer på et tidspunkt. Og følg mig ind på Instagram for at finde ud af, hvornår og hvordan og hvorledes. Der finder jeg ud af det hele. I skal ikke skrive noget i kommentarfeltet eller noget. Bare find mig på Instagram. Der er også link nede i beskrivelsen. Og like videoen, hvis I kunne lide den, og dislike videoen, hvis I kunne lide den. Og så ses vi lige med igen. Ha' det godt. Adios.